Jeg har lige fundet formlen på den fedeste indretning til en landejendom. Lys. Godt. Jeg skal have mine briller på. Jeg har opdaget en mega fed indretningsidé til et projekt, jeg er i gang med. Det er en klassisk gård, hvor kunden bad mig om at hjælpe dem med indretningen af stuehuset. Basically er det en helt almindelig gård, som man kender og som man ser tusindvis af rundt omkring i Danmark, som de så har valgt at strippe fuldstændig for indervægge. Så det vil sige, at man går ind i et hus, der er fuldstændig tomt, og det jeg har arbejdet med er fire ydervægge og et skråt tag. Og det er mega fedt, fordi det, der er interessant med det her projekt, og det, der gør, at jeg er rimelig pumped over at skulle vise jer det, det er, at den her idé vil kunne overføres til rigtig mange andre projekter. Det er nogle meget simple aspekter, som eleverer det her projekt op på et stadie, som gør indretningen super fed, efter min mening. Hvis vi lige går hen på skærmen, det er det her klassiske bondehus, vil jeg kalde det. Hvor man har en klassisk gavlprofil med et 45 grader sadeltag, og derved en stueetage med ikke vanvittigt højt til loftet, og så en første sal, hvor der selvfølgelig er skrå vægge. Og det, der også er karakteristisk for sådan et bondehus, det er den lange facade, hvor der er vinduer i samme bredde, i samme afstand fra hinanden, hele vejen hen ad facaden. I det her forslag, der er det så mig, der har valgt at sætte en dør ind i midten, for det var ellers et vindue før. Men grunden til, at jeg har det, det kommer vi tilbage til. Fordi først, så vil jeg lige vise den anden facade. Så har vi lidt samme stil med de ensartede vinduer, der bare kører i en lang række hen ad facaden. Og før at det her store vinduesparti var tegnet, der var selvfølgelig to vinduer i midten her. Og der valgte jeg at lave et stort vinduesparti, fordi når man kommer ind i det rum, så får man den der wow-effekt. Og man vil selvfølgelig også gerne have udsigten. Det er jo en landejendom, så de har selvfølgelig en stor grund, hvor de har en rigtig flot udsigt, men ikke særlig meget indblikssener. Det vil sige, at der er ikke særlig mange huse tæt på, som vil kunne kigge ind af de relativt store vinduer. Så der gælder det bare om, når man i et bondehus jo har lavt til loftet, at få så meget lys ind som overhovedet muligt, og at skabe en fed fornemmelse inde i det her rum. Derfor er det her vinduesparti kommet ind. Men nu kommer vi tilbage til, hvorfor jeg har valgt at lave en hoveddør i stedet for et vindue i facaden mod gården. Og det er fordi, at tidligere var det her over hoveddøren, og det er det jo traditionelt i et bondehus. Jeg har så valgt at flytte hoveddøren over i midten af huset, med den tanke, at når man så går ind af hoveddøren, så vil man blive draget hele vejen igennem huset og hen til det her store vinduesparti. Og der er selvfølgelig loft til kip, så kan du se naturen og få lyst til at bevæge dig videre ind igennem stueetagen. Og det har jeg valgt at gøre på den her måde. Hvis vi kigger ovenfra, så kan vi se, at det her, det er entréen. Der kommer man ind, og vil allerede her opleve, at der ikke er nogen etageadskillelse. Du kommer ind i huset, og så bliver der åbnet op. Denne her hall-fornemmelse, hvor der er ovenlysvinduer. Så det vil sige, at der vil være højt til loftet, og man kan se de her ovenlysvinduer. Når du så kommer ind igennem hallen, så kan du selvfølgelig vælge at bevæge dig over på et badeværelse, og du kan vælge at gå op på første salen. Men det, der er ideen med det her rum, det er, at du vil blive draget direkte igennem de her glasdøre, og så hele vejen igennem huset, og videre ud i udsigten til haven. Og det er egentlig bare det, jeg vil vise jer, fordi det er en meget simpel måde at flytte et bryggers, som traditionelt ligger over i den ene side af huset, til midten, for at få den her wow-effekt. Men jeg tror, det er super vigtigt det her med hele tiden, når man tænker indretning, og tænke værter i det næste rum. Det er det her med, at man kan se en mulighed for at komme videre og bevæge sig videre. Så det her med at kunne se den her glasdør som det første, når du kommer ind, det giver dig lysten til at bevæge dig videre i huset. Og så bevæger du dig ind i det her rum, hvor du kan kigge til højre, så har du køkkenet. Du kan kigge til venstre, så har du stuen og spisestuen. Men du har stadigvæk muligheden for at bevæge dig videre ud i haven. Og jeg tror, det er det, der gør, at det her skitseforslag virkelig får mig op at køre, og forhåbentlig også bygherren, når de engang modtager det. Jeg tror, det er det, jeg vil vise, og jeg håber, at I havde lige så meget optur over at se den her video, som jeg havde ved at lave det her skitseforslag og vise det til jer. Og at I kunne få noget ud af det, og måske noget inspiration til, hvis I sidder med et byggeri derhjemme. Det var fedt at vise jer. Kan I have det godt? Hej!